skal finde julestjernen. Det er en farlig færd, tænker jeg. Det er mange, mange år siden, der har været nogen inde hos menneskene. Vi ved ikke, hvorfor de stjal julestjernen. Glæd dig til et eventyr om jul. Farmor, tror du på nisser? Hvis du viser mig en, så tror jeg på den. Nisser? Mennesker. Jeg har lige kastreret en hankat. Nå, for søren. Og el gamle hemmeligheder. Hvem er du? Tinka. Er du rollespiller? Tinkas juleeventyr fra 1. december på TV2 og TV2 Play.